Book 2 17 17 I huset. I huset. Det er vores hus. Det er vores hus. Ovenpå er taget. Ovenpå er taget. Nederst er kælderen. Nederst er kælderen. Bag huset er der en have. Bag huset er der en have. Foran huset er der ikke nogen gade. Foran huset er der ikke nogen gade. Ved siden af huset er der træer. Ved siden af huset er der træer. Her er min lejlighed. Her er min lejlighed. Her er køkkenet og badeværelset. Her er køkkenet og badeværelset. Der er stuen og soveværelset. Der er stuen og soveværelset. Døren er lukket. Døren er lukket. Men vinduerne er åbne. Men vinduerne er åbne. Det er varmt i dag. Det er varmt i dag. Vi går ind i stuen. Vi går ind i stuen. Der er en sofa og en lænestol. Der er en sofa og en lænestol. Sid ned. Sid ned. Der står en computer. Der står en computer. Der står et stereoanlæg. Der står et stereoanlæg. Fjernsynet er helt nyt. Fjernsynet er helt nyt.